vi er rigtig mange mennesker i dag, og der er rigtig mange forskellige emner, som er interessante at få drøftet i den her marinaplan. Så derfor har vi besluttet, at vi prøver at have noget gruppearbejde, hvor vi kan få drøftet nogle af tingene igennem, og I alle har mulighed for at komme med de gode idéer. Vi har delt os op i 8 grupper. Lige om lidt, der fortæller jeg, hvad de forskellige grupper primært arbejder med. Og så tænker jeg, at når jeg er færdig med at tale, så laver vi en stor gade, hvor vi rykker rundt i grupperne. Vi har også lidt forklaring, og der tænker vi, at når I er landet i grupperne og begyndt så småt med gruppearbejdet, så begynder I så småt at gå over og forsyne jer over i de 2 forplejningszoner, vi har nede bag i salen og herovre ved Kissers køkken. Grupperne. Vi har 8 grupper, og der er 2 grupper med samme tema. Den første gruppe, det er den her gruppe 1 og 2. Og hvis vi lige tager gruppe 1 og 2, hvis Morten, hvis du vil rejse dig, og hvad hedder det, Mikkel? Ja. Det er Mikkel og Morten, der styrer de her 2 grupper. Det er gruppe 1 og 2. Der er det den generelle hovedstruktur, som Charlotte lige har fortalt om, og så er det ellers fokus på trafikafvikling, parkering, det her med håndtering af både i forbindelse med bådeoplag og hvad hedder den servicekaj og slæbested. Så gruppe 1 og 2 de er herover til venstre for mig. Så har vi gruppe 3 og 4. Det er Niels og Agneta. Og de er hernede bagved. Og Niels og Agneta, de skal er igen hovedstrukturen, og så er det målen, hvad der skal ske ud af målen, og så er det strand, altså de her badefaciliteter, og det her formidlingshus, vi arbejder med ude på målen, hvad der kan være aktiviteter i. Så har vi gruppe 5 og 6, det er Birgitte, og det er Johannes. Jeg har Johannes og Birgitte lige her med fra. Birgitte og Johannes, de skal arbejde med strandingen, det vil sige de her opholdsarealer, fritidsarealer. Strandingen over ved selve badestranden, arealet foran de 2 restauranter, og så lige den her eventdeling, som er opgang til nye adgangsvej. Så har vi 2 sidste grupper, det er gruppe 7 og gruppe 8, og det er Annie og det er Jonathan. Vi har Jonathan derovre og Annie her til højre for mig. Og igen så er det hovedstrukturen i planen, og herovre i de 2 grupper skal der snakkes om bebyggelse. Hvad er det for bebyggelse, der skal være hernede? Udvidelse af klubfaciliteter, erhvervsbyggeri, erhvervshuset, som Charlotte talte om. Hvor meget skal der være? Hvor stort skal det være? Hvordan skal det se ud? Og hvor skal vi placere det? Så det er, hvad skal man sige, i virkeligheden det, som reguleres i lokalplanen efterfølgende. Godt. Så tænker jeg også, at hvis vi går sammen, så kan vi også få den rigtige løsning her. Så hvordan skal vi gøre?
i yderste konsekvens kunne man også sige, at jeg tror, vi kan lave 270 pladser i, nede på vinterpladserne, hvis vi ikke har stativordnet. Vi får alle de her ting på banen. Men her er vi det der med sikkerhed, fordi der har vi faktisk lavet planen om i første træning, og hvor Rambøl kom med, der er den her anløbsbro, der er tegnet ind. Den lå nede sammen med Sundbaden. Det vil sige, at hvis vi havde en stor turbåde om for gamle havn at komme ind og lave til der mest over baden. Så det var en af de ting, der allerede det vil være. Sådan et vogntog med en trailer og en bil, det er jo 12 minutter.